Vi er jo tilbage. Endnu en gang. Endnu en gang. Endnu en gang sidder vi her onsdag morgen ja. og formiddag. Der er sket nogle ting siden ja. sidste sidst igen. Utroligt nok. <laughs> det, er utro, det er utroligt, at vi kan blive ved med at, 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 <laughs> at finde på ting og lave, indtil vi ses igen. Mm. Med den her kun uh, uges uh, på vores uh, besøg. Ja. På at vi ser hinanden. Ja, det er vildt nok. Blev vi enige om at kalde det her DN Radio? Jeg føler, vi er ved Jeg tror, vi har spurgt os ind på DN Radio. DN Radio. Det er det tætteste, vi kommer på et navn nu. Seks episoder inden, eller hvor langt vi er. DN Radio. Det var super, <laughs> super kreativt. Helt vildt kreativt. Så var lide radio, det. det. er lidt old school. Radio, og det er fordi, at mig og Dan her, vi har simpelthen vurderet, at vi kunne godt sidde på en radiostation. Vi ville være sådan ja. to meatheads på en radiostation. Hvad var det, du sagde sidst? Du følte, det var sådan lidt masse monopolagtigt ja, yeah, og så alligevel ikke. Fordi vi, er, vi er slet ikke... Vi um, er up there. Vi ønsker at være nuancerede, som de er. Og, for, og, og, og vi starter ud, Niklas og jeg, med at tro, at vi er meget forskellige, og derfor meget nuancerede. Det viser sig, at vi er ret ens. Jeg tror også mere, det var, det var mere viben, den der, den der radio-vibe, med at man bare sidder og hygger. Jeg føler, at radio er ret autentisk. Det, er sådan, det, det er typisk to værter, mm. der bare sidder og hygger, og så fletter de lige noget musik ind, og så har de nogle ting, de gør i løbet af, af udsendelsen. De har typisk sådan... Et tema, hvor der er nogen, der ringer ind, eller der er et eller andet. Det, det, det kan være, at, at vi skal have nogen, der ringer ind. Mail. Det kan være. Nogen. Ja, ja, ja. Høj, kæft, det kunne være nu åbnede jeg lige en tonevand. Ja. Vi plejer jo lige at lave en lille ketchup. Og har du lavet nogle skønne ting her i weekenden? Det synes jeg bestemt, jeg har. Altså, jeg tror, at øh, vi har jo begge to lavet hver vores. Vi havde jo en episode, vi skød sidste gang, hvor vi snakkede om sådan noget med fødselsdag. Og du har jo holdt fødselsdag først og først. Det har jeg. Jeg føler stadig, at jeg stadig kan mærke det i dag. Ja. på tredje dagen der da er du hardcore fjerde dagen har du meget? Øh, meget er jo relativt ikke <laughs> jeg føler meget af en 31 årig måske var Niklas Vestergaard i sit stiveste pus og i sit stiveste humør? nej det vil jeg faktisk ikke sige Nå? det vil jeg faktisk ikke sige men man drikker jo relativt meget vi var i gang i øh, det jeg ikke 20 timer eller sådan noget Ja. vi startede jo klokken nej nej nej, nej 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 var det sindssygt det var holdt op Mathias tak for det Daniel skal lige have en øh, overlevelsesshake. shake Åh, oh, den er tyk. på det høre. Jeg lige før, at den ikke... Jeg ved ikke, om lytteren den kan høre. Høre. Prøv at høre. Nej, man, man kan høre, at den er tyk. Det er kernemælk, det der. Sådan lyder den. Det er fordi... Jeg har simpelthen haft en travl om morgenen, så jeg sidder faktisk fasten lige nu. 10.42. Klokken er 10.42, og Daniel, der vejer 130 kilo, har ikke fået noget at spise endnu. Jeg tror ikke, folk forstår, hvor travlt du har nu og ikke med arbejde, men med at spise. Du vil jo faktisk være den absolut dårligste kandidat i Alene i Vildmarken. Du vil simpelthen ryge ud på anden dagen. Ja, fordi jeg har brug for så meget mad. Du vil simpelthen stå fabriksk ude i søen og prøve at fange laks med hænderne og sådan noget. Du vil, du vil, give op med og Jeg ser dig kaste træs ud i håbet, om du rammer et eller andet, og så fiskene flyder op i overfladen. Altså, jeg vælger jo, når folk spørger mig, at se det modsatte og se det som værende. Jeg har meget, jeg kan tære på. Men jeg, når, hvis vi skal være realistiske, så, så er jeg nok, jeg nok død rimelig godt. Jeg gået død sig. rimelig hurtigt, jeg prøver at sige. For, forestil dig sådan en lille, lille bitte fisk, og så lige hvis du hælder sådan en håndfuld blåbær, mm. så går man lige sådan en dag på det. Tror du, man vender sig til det? Jeg tror, man bliver lang og tynd af det. Altså, dem, der er med, de ser i hvert fald relativt lange, tynde og slidte ud til sidst. <laughs> For satan, mand. Mm. Nå, fra alene i Vildmarken til dyre klubber og restauranter. Mm. Det var det, vi lavede i lørdagsshow. Altså. Vi startede jo klokken, klokken øh, 9.30. Ja. Fortæl, hvad I lavede. Jamen, øh, vi skulle ud. Vi skulle lige have gang i folk. Så 9.30, der mødtes vi ude i Nordhavnen. Og så skulle vi i Gus. Mm. gus. ja. Så vi sad jo øh, <coughs> en blandet forsamling på 22 mand. Øh, Morten var blandt andet med. Han kendte ikke nogen. Der var nogle forskellige vennegrupper, der ikke kendte hinanden. Så vi tænkte... Hvilken bedre måde at møde hinanden på, end at tage tøjet af og sætte os ind og svede sammen i en sauna? Ja, hvorfor ikke? Hvor man sådan kunne mærke lovene på hinanden, hvis, altså, og hvor man sad ind imellem benene på hinanden, der sad op på, okay. på øverste etage. Mm. Det er skønt. Hvad er sauna-gus, hvis til lytteren, der ikke ved det endnu? Jamen, øh, sauna-gus, så har du jo en gusmester, vi havde, Hotte Henrik. Hedder han det? Hotte Henrik. Hotte Henrik. Det <laughs> mand. Og vi Skønt, kan ikke man. finde på et navn til sådan en podcast, men <laughs> Henrik er <jeg> imod ham. <laughs> Hotte Henrik. Han var frisk. Han var frisk. Øh, han var vel en mand i... Øh, jamen det ved jeg sgu ikke, slut 40'erne, start 50'erne måske, mm -hmm. du ved, og de, <laughs> ja, jeg føler, at jeg har set det før, med sådan en gusmæss, så kommer han jo ind, og så står han i, i sådan en wife beater og shorts, og så tager han lige sådan en, en hætte på, sådan en beanie, mm -hmm. altså sådan en hue, hvor man tænker, hvorfor gør du det mod dig selv? Der bliver 100 grader varmt i den sauna der. Men jeg føler, at jeg har set det før. Det er som om gusmesteren virkelig også have det varmt. Eller så er det fordi, hans, hans skalp simpelthen brænder, når han står med den der store vifte. Jeg er ret sikker på, at det er faktisk fordi, den er en eller anden form for uld, der gør, at varmen ikke trænger igennem, så du faktisk holder hovedet køligere. Det kan godt være. Det tror jeg. Vi, vi må... Er der en, der kender? Jeg tror faktisk, det er fordi, ens hoved bliver for varmt, hvor ulden holder dig øh, mere neutral. Jamen, det kan i, godt være. Ja. Vi skal have en ekspert i, i kommentarfeltet <coughs> et eller andet sted. Mm -hmm. Nå. Uh, jamen, guus handler om, at man uh, kører sådan nogle sekvenser af, at vi kørte uh, 10 minutter på, 10 minutter af. Uh, det vil sige, at man sidder i saunaen i, i 10 minutter af gangen, og så guusmesteren har sådan nogle bestemte teknikker. Uh, de kaster rundt med sådan håndklæder og sådan en vifte, på sådan en speciel måde, så de kan styre vinden ind i saunaen. Og så har de sådan nogle forskellige uh, olier og og uh, urter og ting og sager, som ligesom kan nogle forskellige ting. Så, øh, så man kører fire olier på de 10 minutter, som så åbner op for porne eller I don't know, et eller andet. Så du kan virkelig mærke, sådan, øh, ligesom hvis du spiser sådan nogle mintbolsjer, eller et eller andet, det, så mm -hmm. renser det lige bihulerne, eller øh, hvad var der, der, var noget, der var nærmest noget, der smagte sådan lidt af kanel i luftvejene og sådan noget. Altså du ved, ja, det er meget intens. Mm. Så sidder man der ved at dø, og så er man færdig med første session. Så kommer man jo udenfor, og den oprindelige plan er jo, at man hopper i havet. Vi havde ikke lige et hav til rådighed ved siden af os. Mm. Så vi gik bare ud i øh, isbad, altså i bruseren, og så stillede vi os udenfor. Vi er jo i, det var i, ja, nu er det november måned, vi er i, så det var sådan relativt koldt udenfor. Og så øh, pause, få noget drik, få noget nød og noget salt ind igen, og så gør man det sådan af tre omgange. Nødder og salt? Altså øh, og sådan noget. Det for at holde væskebalancen ved lige. Okay. Folk er ved at besvime derinde, hvis det er, at man ikke lige holder styr på sådan noget. Sindssygt. Fordi man sveder så meget, ikke? Der bliver, jeg tror, der bliver omkring 100 grader inde. Så man sveder så meget salt? Du sveder er, så meget med det. Jeg skal selv helt over. Ja. ja. Vi drak jo så alkohol i pauserne, så det hjælper jo ikke lige frem på... <laughs> <laughs> så vi fik Branca i pauserne. Dehydrat og fuld? Ja. Ah, vi var ikke fuld der. Vi fik bare lige en lille skarp. Øh, ja, så er vi jo færdige med det. Så var folk ligesom i gang, ikke? Så øh, skulle vi ned og have frokost nede i byen. På 12 og Snaps. Fremhavn et sted. Smørbrød. Sillebordet. Hjemmelavet snaps. Hele muligheden. Sillebord? Eller det var ikke, det et de havde bare en, øh, si, en masse sildeanretninger. Det var sådan nogle mm. øh, sild, fisk, der var noget ost, der var kødanretninger, øh, smørbrødsting, ikke? Mm. Ja. Lækkert. Og så hjemmelavet snaps dernede. Jeg tror, de har 20 forskellige hjemmelavet snaps. Mm. Så lige på flasker af dem. Til frokost. Fadøl. Og så, øh, så var der pause. Så skulle vi have med glæde om, og så mødtes vi igen til om aftenen, hvor vi skulle ud og spise. Så fik vi 12 retter med vinmenu, og så øh, cocktails og vin og helt lortet der også. Og så øh, i nogle taxaer så hen på, øh, på en klub med bord og flasker og hele lortet. <laughs> Jamen det, det var voldsomt. Det, det er voldsomt, <laughs> det er. er helt smart. Jeg var faktisk overraskende frisk øh, søndag. Jeg var træt, uh. men jeg havde ikke sådan en eller noget. Jeg tror, det den der konstante påvirkning igennem dagen måske. Jeg ved ikke, om det, om det kan noget. Nej, ah, jeg, jeg ved, jeg havde været wasted, hvis jeg ja. Havde det der. Nej, vi var, vi var ikke, også, vi var ikke, også rimelig jeg. godt stigt, men ikke sådan, at man væltede rundt og kastede op ud over det hele og sådan noget. Hvad, var han til Morten det? Og Morten også? Øh, han god til, øh, til alkohol. Morten kan jo ikke lige vil. Nej. Så han kørte mere bare på... Øh, han kørte kun på de skarpe, faktisk. Ej. Sjovt nok. Så han fik skarpe i saunaen, han fik skarpe på frokostrestauranten, men så drak han så... Øh, Pepsi eller, øh? Pepsi eller Cola Zero. On the side. Ja. Men altså, han var jo med på vinmenu og sådan noget, så ja, det gik fint. Han var ikke med på klub. Der, der kapitulerede han. Så siger, okay. Det der, det skal jeg om. Så øh, ja. Der er han sgu fornuftig nok. Der, altså, der, der går han, der går han før tid. Morten er jo så god til at regulere det der. Jeg ville ønske, jeg kunne nogle gange. Hmm. Ja, han, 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 er god til, men, altså, han er god til at, at kalde den, og han føler for at kalde den. Ja hvor man kan godt have en tendens til, at man, man, kalde, man har lyst til at kalde den, og så trækker man tre timer alligevel. Ja, man bliver lidt grebet af stemningen. Det <laughs> der blev jeg også grebet af stemningen til klokken 6 om morgenen. <laughs> ja, det er sygt. Da. Men øh, det var sjovt. Vi var jo ja, 22, da vi startede. Jeg tror vi måske, vi var 16, der var med på klubben eller sådan noget. Okay. Så Det var en god, god stor flok. Sinssygt. Det var, familie. det var meget sjovt. Hvad for en klub? Hvor var I hen? Vi var på Søpølsen. I er på Søpølsen? Ja. Sindssygt. Søpølsen. Det er et vildt sted. Er der dresscode der? Øh, det ved jeg sgu ikke. Jeg føler, jeg føler, at de fleste klubber har en eller anden form for øh, sådan altså en mini-dresscode. En standard. Ja, men jeg tror mest, det er for, at de kan sige noget, når der er nogen, de virkelig gider hen. Mm. Så sidste gang, sidste gang, vi var nede i galleriet, der var der jo to bag også, os. Som, <laughs> jeg troede, øh, det var en del af vores blok. <laughs> vi, <laughs> vi står, os jo, ja, vi står os syv i køen. Nogle af os har skjorte på. Mm -hmm. nogen, nogen havde kasketter på, det var ikke, altså, vi var ikke fine, nogen af os havde lidt finere tøj på, der var også nogen, der var meget casual, altså, kondisko ja, ja. og en kasket og sådan noget. Mm. Og vi blev afvist i døren, og så ser ja. vi lige hurtigt, fordi vi spotter lige, okay, der står to her, der ligner nogen fra Jersey Shore, eller nogen, der er fra nullerne. De stod med et hardy t-shirt og perlekæder ja, ja. og omvendt cap og var 50 år gamle. Mm. Ikke, at der er noget galt i det, jeg siger bare... De er lige nogen fra en anden tid. Yeah. Og de skulle sætte med igen. Så da vi lige sagde, at vi, vi skært, altså de der to, de er ikke med os. Så fik vi lov at komme ind. <laughs> <laughs> det er rigtigt, det er rigtigt. De troede, det var en del af vores, ja. vores crew. Ja, der måtte vi lige. Og Peter, han, Peter, han var jo Peter Benson han var jo simpelthen så fornærmet, fordi han går i så dyrt tøj. Så hvis han bliver afvist, så mener han jo, det, det er jo dørmandens skyld, at de ikke ved, hvor dyrt det tøj han har på. Det, her. <laughs> det er værd at være dørmand, rost mig, jeg havde en 300 også. Du havde en, en flot hørskjorte på. Ja, ja, jeg, Peter havde, flot. jeg havde en hørskjorte på, men han, Peter glør, havde jo en hørskjorte på. I skal klæde som ligesom ham, så bare på mig. Og det sagde vi første gang i vores selskab, <laughs> det er mig, der bliver roset for, jeg for feel, uh, påklædningen. Peter han tager den jo altid ud af, af en, en tangent med moden, så han står jo i, i ting, der umiddelbart ligner noget fra et uh, Harley Davidson-værksted. Og uh, det er jeg ikke sikker på, at der, man forstår, men det er jo åbenbart den nyeste fashion. Der skal være lidt oliepletter på bukserne, der skal være en lidt vintage-slidt uh, t-shirt til 3.000 kroner. Og det er sådan lige på kanten til, om de forstår det. Ja. Der bliver Peter nødt til at sige, det er en t-shirt, det er 300 kroner, er det okay at komme ind. Sagde han det? Øh, Præntede han noget? Øh, der, ej, jeg tror ikke, der. han sagde det til dem, men, <laughs> men vi jokede lidt med det bagefter, at han, han følte, at vi var afvist med et outfit til, til 5.000 eller sådan noget. <laughs> et, et hardy t-shirt var også dyr. Jamen, de det var, var dyr. Dyr. Der var bare for mange, for mange og for mange ringe Der var for mange brillanter og ting at sige på. Det, ja. gik, det gik altså ikke. Nå. Anyways, det var min lørdag. Det var din lørdag? <laughs> en skøn lørdag. Hvad så søndag? Hvordan har du det så søndag efter sådan en omgang? Jamen, jeg havde det, jeg havde det jo faktisk fint. Øh, jeg var ude at gå en tur, og jeg, øh, altså, jeg vågnede sent, ikke? Og så øh, ret smadret, men ingen øh, tømmermænd som sådan, ingen, ingen kvalme og hovedpine og sådan noget. Det var egentlig okay. Mm. Så fik jeg lige en, pit, en pizza fra Otto. Klasse pizza fra Med to dips, saltaverde, marinata. Klasse ekstra kød på. Det er vildt. Ja. Fuck, det er god pizza. Ja. Det er min yndlingspizza i København. Har du? Og du Jeg har også, også mange. Jeg har jo en, jeg har jo faktisk et pizzasted, som er, øh, det hedder Pizza Piazza. Det er også Mortens favorit. Ja. Ham og jeg. Det var det første sted, Morten fik pizza i København. Jeg viste det til ham. Det er på Østerfældet Torv. Ja. Der er godt pizzeria. Totalt billigt. 75-80 kroner for en pizza. Nå. God fadøl. Skøn pizza. Sådan lidt surt, jeg sagt det. Helt, helt downplayed. Ja, fordi der, jeg føler, der er to lejre med pizza. Enten er man til de italienske, klassiske, mm -hmm. eller så er man til de øh, tyrkiske. Men, hvor... men det her, det er sådan en mellemting. Det, det er, er mellem, et sted. Ja. ja. Vildeligt. Fordi at øh, de tyrkiske kan virkelig også, de, er som regel, der er meget mere fyldt på, de er mm -hmm. meget mere fedtet. Ja. Sådan meat lover fra sådan en tyrkisk pizzeria. Ja, ja. Føj for satan, det er godt. Og så er den der <laughs> helt klassiske, den der fede k-salat, creme dressing Oi, eller hvidløgsdressing, eller ja. hvad det er. Jeg er jo meget på, når det er sovsødt ind i hvidløg. Det kan jeg ja, godt Ja, præcis. Hvidløg sådan, når du vipper slices, mm. skal, du se fyldt bare sådan oh, øh, glide frem og det tilbage. Er skønt. ja. Men jeg gider ikke sådan en, en skinke, der stadigvæk er lidt kogt på pizza. Det er jeg ikke til. Det skal være noget, det skal være sådan, det skal være noget tynd skinke, som er sådan blevet sprødt, fordi der var mm. Jeg ja, er ikke til den, til den våde tykke med, med majs og, og ah. skinke på pizzaen. Det er ikke mig. Altså first price skinken på pizza, så ved man, at det der, de optimerer i forhold til, hvor meget de tjener per pizza. Ja, altså det, og, ja, det er ikke lige mig, men jeg kan Fast. godt lide, når der er noget, noget god brasserola på eller sådan noget. Sådan noget. Ja, noget serrano, noget, ja. noget parmaskinke og sådan noget. Mm. Det kan noget. enig. Men øh, ja, og så mandag, hold kæft, mand. Det var en lang dag. Ja. Jeg sad og arbejdede om aftenen, fordi jeg var så meget bagud. Det går cirka fem gange så langsomt, når man har været i byen. Jeg sad og arbejdede om aftenen, fordi jeg var bagud. <laughs> ja. ja. Welcome to my world. Ja. Det er frygteligt, ikke? Um, spændende, det lyder sgu som en god weekend. Det var skønt. Ja. Får du så trænet i sådan en weekend? Nej, det gør jeg slet ikke. Du holder træningsfri. Jeg har trænet mandag. Jeg har jo en princip, hvis man jeg har det sjovt i weekenden, så må man bare eat shit mandag. Altså, så jeg, så jeg tager ikke fri. Så må jeg bare fucking æde den. Ja. Fordi det er som om, hvis man tager fri mandag, så får man bare tirsdag i stedet for. Så det er sådan, åh, oh, så kan jeg lige så godt bare fucking slippe mig igennem det lort. Så jeg trænede, jeg havde klienter, alt var godt. Ja. De klienter, jeg havde, vidste godt, jeg skulle ud, så jeg sagde, jeg kommer nok, jeg kommer til at være træt på mandag. Så det er sådan, det er helt fint. Du kommer bare. Øh, ja, altså ja, så er sådan, det er sådan helt, men det er sådan, jeg straffer mig selv nærmest for at gå ud, ikke? <laughs> jeg ved ikke, hvad sundt det er. det er bare og og ja. kokkøling. Åh, oh, ja. men det var også skønt. Nu er jeg over det for helvede. Nu skal jeg ikke i byen i noget tid. Nu skal jeg ikke i byen i noget tid. Det tror jeg, så ikke på, mig. Skal du ikke i byen lidt? <laughs> skal du ikke i byen den 18 eller sådan noget? Sammen med Nej, jeg får besøg. Nå. Okay. <laughs> men det er jo et crew, der ikke går ud ud, vil jeg sige. Ja. Jeg regner ikke, at vi skal ud. Jeg regner, at vi skal sidde og have noget vin hjemme med mig. Ja, okay. That's it. Men øhm, ja, jeg så også, du havde øhm, været et lille smut jeg besøgte I, min farmor. Ja. Øh, apropos. Øh, den flotteste kvinde på 92, jeg tror, jeg nogensinde har set. Kun 90. Hun er 90. Hvad? Hun er 90 kun. Nå, ah, okay. Ja, okay. Okay, okay. Kun, kun 90. <laughs> det sagde vi en flot kvinde. Også. En flot kvinde? Ja. Er du sindssyg, mand? Ja, det er sygt. Altså, hun kunne sagtens være 70. Altså, hun Vinderligt. er 20 år yngre, end hun er. Ja. Hun er også meget... Altså, min, min farmor er meget til stede. Meget nutidig humor. Altså, sådan ungdomlig humor. Når hun sender sms'er, så er det sådan ja. fyldt med emojis og smiley du, og sådan noget. <laughs> Du viste mig en besked, der lige så godt kunne komme fra en eller 16-årig tøs, der skulle ud med veninderne. Ja, det er det ikke sindssygt? Altså det er, sådan, det er, essensen af min farmor. Hun er meget ungdommelig. Og det, det er sjovt, fordi hun... Altså hun har altid været Hun altid været Du skulle se en, da hun så var 70, der lignede hun var 45 ikke? Altså Det er det, der er så sindssygt. Men hun, øhm, hun er sej, min farmor. Det var hyggeligt. Vi var på kro vi var på kro. Altså, overnat eller mad? Og vi kørte bare... Vi kørte til Silkeborg, Augusta, min kæreste og jeg. Mm. Så kørte vi hjem til min farmor. Så samlede vi hende op, kørte ud på Svostrup Kro. Svostrup Kro. Svostrup, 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 Sv -Svostrup. Ja. Ja. Og det er sådan en gammel kro, som... Altså, det er, det er den, perfekte vibe, når du kommer ind. De har lige haft oversvømmelse sidste år til gengæld. Nej. Jo, jo, er jo altså, det. ja, sindssygt ikke. Jeg tror, noget af huset, blev skånet, men altså, der, vi snakker af syge oversvømmelser, så det er seriøst bare global warming. Nå, no, ja. altså fordi det ligger helt ud til vandet, eller hvad? Ja, det ligger helt ud til oh, gudnåren. Helt ud. Så det er vildt lidt, altså no. vand helt op til. Der er sådan en bro, hvor der er sådan nogle, det er et sted, hvor folk normalt tager billeder. Øh, når de bliver gift, så forestiller mm. det ligesom sådan en gangbro, hvor at, så ud for enden er der ligesom sådan en espalier med nogle, nogle, blomster, og så kan, du, så kan du stå der og få taget billeder med nogen bag dig. Mm. Og øh, det er oversvømmet. <laughs> der kan du ikke komme ud længere. Altså, det er vildt, at sådan, der er sådan nogle... Jo, jo, og når du normalt er ude i naturen, jeg ved ikke, om du kan huske nogle gange, så er der sådan nogle, nogle røde pæle, hvor der så er sådan nogle små pile på, der sådan guider dig i retning af, nu er du på Marguerite-ruten, eller nu er du mm. på sådan noget, som der er skovarealer, og så er mm. der ligesom sådan en, en plade, der forklarer om den, omkring det her sumpområde. Ja. ikke. Altså, jo. det står bare vand helt op til. Altså, det er sådan, Nå. Det er sådan en meter højere, end det plejer at være. De må da også have været ramt af den, der lige var her nu her, så den ja, ja. der storm. Har de ja. ikke det? Jo, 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 præcis. Men hvad, altså havde de fikset det så allerede? Nej, det, det er stadigvæk et projekt. Eller var altså. noget af det så låst af eller lukket? Nej, hele restauranten er fin. Okay. Øh, de er heldige med, at der er lige sådan en lille bakke. De har lavet sådan en lille vold. Mm. Men altså, hvis vandet kommer over der, så må det på højde, vandet med restauranten. Damn. Ja. Men øh, super hyggeligt sted. At finde ud af retrospekt at det er jo sådan et jv-sted, et tilflugtssted for Jehovas vidner. Det er jo Nej. altid efter, i Silkeborg, folk der har nok snart fundet ud af, at jeg er gammel Jehovas vidne, og hele min familie på min fars side og min mors side var det også, ikke? Mm. Øhm, og det er altid Silkeborg, de her store stævner blev afholdt som sådan et trædags stævne. Stævne noget. simpelthen? Det hedder et stævne. Når man altså stævne, det, det er et... Det skal, et, <laughs> det skal jeg lige forstå. Gælder det om at være den bedste i Jehovas vidne, <laughs> eller hvad? Er er Hvor mange flyers så du delt ud? Aldrig. <laughs> hvor mange dørklokker? Hvor mange er dørklokker har du arh, ringet du, på? Du ringet? <laughs> arh, bro, altså, der kan man virkelig snakke om at, at gå dør til dør. De må være de har fået så meget træning. Det ypperste salesperson. Man har det fint med at nej, som i ved. Men det skal man virkelig have. Jeg siger heller aldrig nej til når folk lige de siger, det kan vi ikke, så. Arh, det du tager ikke, ikke. nej, ved du hvad? Jeg tager sjældent et nej. Det er in your, your jeans. Det er jeans. <laughs> <laughs> Nej, men, øh, men, men vi... Øh, det, jeg fandt så ud af i hvert fald, altså i Silkeborg, det er jo sådan, virkelig sådan the capital of Danmark, når det kommer til Jehovas vidne. Altså det er der de store stævner, og et stævne er jo bare ligesom et, det er der, hvor at folk bliver døbt for eksempel. Så er der Nå. rigtig mange mennesker, der bliver døbt, som står sådan i en kø til en svømmingpool, og så er der... Står i kø til en swimmingpool. <laughs> <laughs> så er det jeg på et meteren. Så <laughs> Jamen, ja, det er rigtigt, fordi du bliver ikke døbt som barn, når man er i hovedsvidende. Det bliver du først, når du bliver voksen. I stedet mellem 15 og 18, der bliver du døbt ja. til hovedsvidende. Det er meget sjovt. Så, så er det i svømmehallen. Så er fuldkrop ned under oh, og op nej. igen. Okay. Okay, ja, og, øh, og så der bliver der holdt foredrag, ligesom der gør, når man var til møderne om, i weekenden. Men mm. Så, er det et, så har man fået en stor spokesperson, der er jo også Jehovas vidner i alle andre lande. Så er der måske kommet en anden fra Amerika, okay. som holder et... Amerika? Ja, som holder et... Jeg, jeg kan huske stævnerne, hvor at man, jeg havde fået noget slik med. Det var virkelig... Det var nice. Altså, så spise slik, mens man var til stævne. Hvor, hvor gammel har du været her Sidst, sidste, gang, du har været til stævne? Øh, øh, jeg har været den i 10 år eller sådan noget. Hvornår røg du ud af det her egentlig? Hvor gammel var du der, tror du? Det var da jeg var 10. Okay, det er derfor du kan huske mange af de her ting så godt. Mm. Man kan jo godt huske, hvad man lavede, når man var 7, 8, ja, 9, 10 6, år gammel. fra 6-års alderen og til 10-års alderen, der kan jeg huske, måske også 5. Ja. Der kan jeg huske en del derfra. Altså, ja, du forstår godt de her ting, altså hvad der er foregået og sådan noget. Ja, for fanden. Okay, ja. nok. Men altså, <clears throat> det er i hvert fald et tilflugtssted, hvad jeg næsten kaldte det, det er den der sprogstrupkro. Når stævnerne var over, så tog alle Jehovas vidnerne åbenbart derned og spiste, du ved, højbelagt og drak bajer. Nå. Ja. Må man godt drikke, når man er jorda? Ja, eller gjorde, eller gjorde det, man det lidt i det skjulte? Det der er faktisk bare skyld. Jeg tror godt, man må drikke alkohol, men man, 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 man skal ikke drikke så fuld og man skal ikke te sig underligt. Det er ikke så velset? Nej, det, ja. det ikke. Kun ja. på kronen? Ja. Kun på kronen. Der, der er sket grimme ting dernede, tror jeg. Det er ret sjovt, fordi jeg var dernede, og jeg sådan, nej, hvor hyggeligt, det er din stamgro, farmor. Ja, ja, og det er jo mega. Så viser det sig, det er jo fordi, det er sådan en gammel jord men, øh, men, nonetheless, så øhm, det var pisse hyggeligt. Mm. min farmor og Gustav og jeg, vi fik noget lækkert at spise. Og så kørte vi lidt rundt i Silkeborg. Så kørte vi hjem til min farmor. Og så sad vi bare og snakkede med hende i fire timer. Mm. Altså den gamle dame, hun har været op siden 6 morgen. Og gik først vi kørte først fra Silkeborg kl. 8. Mm. Altså hun er sgu sej. Det, var, det var, nok. Det var pisse hyggeligt. Og det er jo sådan med, med min farmor, at når, når, folk er 90 år gamle, men så, man ved jo, man kan jo håbe, at hun lever til, hun er 100. Og det er jo, hvis den skulle blive 100, så var det fandme hende, ikke? Altså, jeg synes, at folk lige skal gå ind på din profil, og så lige se det billede, der du har lagt op af hende. Altså, det ligner ikke, hun er ved at det vil jeg gerne lige sige. Ja. Der er fuld fart ja. frem. Men altså, you never know, så det, det er jo Nej. vigtigt at få prioriteret det. Og det er noget, jeg sådan, senere i livet har begyndt at prioritere. Få hovedet ud af min røv, og så, ja. ikke, så er det, at også være der for familie og sådan noget. Ikke? Det, det, ja, det, tid. Jeg har jo ingen bedsteforældre tilbage. Ja, rigtigt. Det er gården med Helt lortet. Shit, det er vildt. Jeg har to. Jeg har øh, min papfar, dansmor, mm. Bente, og så har jeg min farmor, Anne. Ja. Det er de to, jeg har. To det er også min papfar, dansmor, Øh, som bedsteforældre. Ja, <laughs> Så, men jeg forstår. <laughs> ja, men, men det, det var, fordi, det er jo min, ja, det er sådan en bøvlet familiehistorie her, ikke? Men, jo, jo, øh, men det er sådan, øh. der, er, der, er, ikke mange tilbage. Altså, og det har du heller ikke jo. Mm. Så, øh, ja. Men jeg ja, det var skide hyggeligt. Dejligt. ja, lidt ja, træning i weekenden. Oh. Øh, faktisk på MASH med Mark Jespersen. Nej, er det rigtigt? Ja, vi var bare lige i skovrød, og vi fik bare en brunch. Bare lige snakket. Arh, Han havde god en... Øh, god brunch. Jeg, jeg skulle lige have en... Øh, ja, jeg synes, det var en rigtig god brunch. Rigtig god. Satan, jeg meget. Øhm, og jeg, jeg skulle lige have en til X, fordi vi skal jo på ferie nu her. Ja, og den skulle du selvfølgelig have øh, på mash, skovridderen. <laughs> skal vi lige mødes, så vi kan få den til X? Ja, hvad med mash? <laughs> hvad med, vi mødes herude i skoven på mash? Og så skal jeg nok give dig den. <laughs> ja, det er nice. Så nu har jeg ligesom noget, så vi kan træne, når vi skal til USA. Tager vi stadig i morgen. I morgen er vi lige nu på flyet, faktisk. Altså. Gud, det har vi slet ikke forvind. Det synes jeg lige, vi skal ind og... Vi har hørt lidt om, hvad der skal ske derovre, så øh, der var noget øh, Natural Olympia. Natural Olympia. Og så har du noget ferie bagefter. Ja. Yeah. Du skal ud og, og, lege redneck med et korn i munden og en stor hat. Åh, oh, det bliver godt. Oh, det bliver så dejligt. Det tager tre dage Jeg først kan... i Vegas, ikke? Ja. Tre dage i Vegas, som er arbejde. Men lige mm. så meget pleasure. Ja, fordi det, du kan, det er en passion for dig, ikke? Jo, det er super fedt. Det er jo, vi har jo Jørgen, men Jørgen skal stille allerede fredag. Jeg okay. håber selvfølgelig, at han også skal stille lørdag. Hvis han skal stille lørdag, så er det han har vundet pro-card fredag. Okay, vildt nok. Men altså, nu må vi se. Ja, ja, det kunne være rigtig fedt, hvis han er, Jørgen han... han er tør. Ja, han er tør lige nu. Sagt han, er tør. Ja, jeg har lige fået en ny form på larm. skal nok jeg vise dig efter det her. Han ja. ser godt ud, han ser godt ud. Nu er vi begyndt at fylde på Første dag med 750 gram carbs i morgen. Og i dag igen, og i morgen også. Så det er tre dage, så vi kører 2250 gram carbs over tre dage. Sådan. Det er på mange gram gulv. Der bliver vel? fyldt ud. Nu må vi se, hvordan han kommer til at se ud. Men øhm, vi har testet den her protocol før. Og den, den har det virkelig godt. Ja, ja. Så det, det, skal nok blive godt. Men det er jo spændende nu, der er jo det der regnskab med, som vi ikke lige kender til, at han skal flyve. Og folk har en tendens til at binde lidt væske, når man flyver. Hvornår flyver han? Han er fløjet nu. Han er fløjet, så han har lige en ekstra... Han har en ekstra nap, døgn. Det er onsdag i dag. Så, ja, så han kan, hvis han er heldig, så stabiliserer det sig lige lidt i morgen. Ja. Ja. Præcis. Øh, fordi jeg tror, at du har ret i, hvis man flyver på dagen, man kan godt, man bliver hævet i benene og øh, sådan noget. Ikke? Det er ikke det bedste for, for definitionen på benene. Ja, nej, man er sådan, måske sådan lidt stiv, så ens poseringer kunne måske også godt være sådan lidt... Ja. I don't know, okay. jeg er ikke forstand på det. Men, øh. ja, så det er godt, at han flyver, så han er der to dage før. Ja. Så et, en dag før ikke? Der er også tidsforskellen, ikke? der godt kan fuck lidt med ens øh, rytme og ting og sådan. Mm, mm, præcis. Så. Nå, spændende. Jamen, det får vi vel en update på, når, øh, når du engang er tilbage. Ja, så det bliver spændende. Så det er det første. Der har ja. vi de tre dage. Og så om søndagen, der skal vi ud og... Øh, er en RV. Ja. Autocamper. Det bliver fucking fedt. Ja, ordentlig svin. 30 fods. Det er der ikke nogen, der ved, hvad Det er en 9 meter lang autocamper. Det er en 9 meter. En Så irriterende, at de skal ændre på alting. Pounds, fod, inches. <laughs> kan vi ikke bare være enige om at bruge det samme <laughs> <i> hele verden? <laughs> ja, vi skal, simpelthen, vi skal simpelthen køre igennem Utah. Se uh... Se nationalparkerne første stop fra... Øhm, øhm, Las Vegas, det der hedder St. George, Steve Cook, skud ud, ud. Har... Skal du i Fitness Culture? Ja, det tror jeg, vi skal. Vi skal i hvert fald lige se det. Uh, men jeg er St. George, og så fra St. George, og der er alt muligt sjovt i St. George. Ja. Alt muligt. Altså byen, eller ja, er det, en, ja, eller er det er et byen. område, eller hvad er det? Det er byen. Det er en by, ja, det er. nu skal jeg passe på, hvis jeg er ret sikker på, at det er en by, men det er, ja. øhm, der er jo masser af gamle museer, og der er, der, der er masser af sjov, altså sådan historie omkring det. er Nogle af de første cowboys kom derfra. Mm. Og, altså, der er meget historik. Det skal nok blive grineren. Mm. Så derfor og så skal vi til Sion National Park. Det er det første sted, vi sover. Det er Sion National Park. Ja. Som skulle være et af de smukkeste steder i verden. Som jo er sådan en af de der hvideunder, ikke? Jo. Er det, er det peak, øh, altså det I ser mest frem til at opleve? Sion og øh, Bryce Canyon, tror jeg, bliver stort. Ja. Cyan er jo, vi der to-tre dage. Ja. Så det er, jo, det, er jo, det er jo enormt. Du kan jo hike for evigt i Zion. Ja. Du har du har været i Grand Canyon før, ja. Yeah. så du har faktisk lidt en reference i forhold til sådan... Grand mm. Canyon føler jeg nogle gange godt kan være så stort, at man har svært ved at, måske at tage det ind også. Altså hvor mm. nogle af de andre mindre, der er det nogle gange måske vildere, fordi man sådan er nede i det, agtigt eller hvad? Grand Canyon er jo... Det fylder jo det hele, ikke? Altså det er jo, det er jo så enormt, og, og Grand Canyon, det er, altså det er breathtaking, føler jeg. Altså vi, vi august, jeg har jo været der selv, og så har jeg været der med august, og vi fløj hen over helikopter sidste år. Mm. Super fedt også, altså super, super fedt. Men... Um, Sejl National Park er meget mere... der er du i naturen. Grand Canyon, ja. det er jo ikke sådan, du bliver sat af. Altså, du finder selv hjem. Altså, det er jo... Nej, Nej <laughs> så dør man. <laughs> altså, så er det sådan, men, <clears throat> men, i Sejl National Park, der kan du jo vandre. Og der er, der jo, der er jo, også dyr, der... Der er rattlesnakes, der, der, er fucking bjørne, der, der er der altså. Har I været inde og læse om, hvad man gør, hvis man er ude og vandre alene og sådan noget? Altså, det er vigtigt, at du skal lave... Der er jo nogen, der har sådan nogle... Øhm bjæller ja. på deres tasker, sådan så at de laver larm, sådan så dyrene kan høre dem, og så dyrene flygter. Ja, præcis. Hvis du går sådan helt stille, og så du kommer til at overraske et dyr, det er faktisk det værste, der kan ske. Så er du fucked. Hvis du lige overrasker en bjørn, ja. ikke? Så har den ligesom to unge eller en eller lille Og en Bang. Oh, stor lappe. Ikke engang fordi, den prøver at dræbe dig, bare fordi, den bliver forskrækket. Ja. <laughs> det er ikke så godt. <laughs> og så bagefter, så nakker den der. så nakker ja. den der bagefter. Ja, jeg, så det, det er jo en god måde at gøre det på. Ja, fordi jeg havde en, øh, jeg har en bekendt fra Charlotte i North Carolina. Mm -hmm. Og når de var andre. Mm. Så gik de nemlig med klokker og guns. <laughs> <Så det laughs> gik de med guns også? Nej, ja, jeg tror de har noget, noget havlgevær at tænke sig med. Jeg tror også de havde. Jeg ved ikke om de har sådan nogle. De der nede bluser med. I deres National Park? Nej, altså i, i North Carolina. No. Så hvis der kommer bjørne og sådan noget, og de er ligesom går tættere på, eller man kan se, at de aggressive eller, eller andet, så tror jeg, man gør alt i verden for, at den ikke øh, altså får skræmme dem væk. Ikke? Mm. Om det er så er gunshot, eller de der romer og lys, eller hvad fanden det er. Ach, det er vildt, mand. Det er vildt nok, ikke? Det var nøjeren at vide, at vi kunne potentielt ikke komme tilbage i dag. det er sygt, det der. Ja. Men det, det, er som om, de er så afslappet omkring det. Også bare sådan rattlesnakes og sådan noget. Jeg ville være rattleslægen hver gang. Bare sådan træde op på en sten eller et eller andet. Ja du fucking dør, hvis du bliver vist, øh, ja, sådan en dag, ikke? Ja, det er Så er du ude sådan et sted, hvor der, der er ingen forbindelse, og du skal hente med helikopter, hvis du er heldig, så kan de finde dig, eller så er du bare færdig. Ja, det er sygt. Det er sygt, det der. Har jeg købt boots, der er høje? Ja. Ja. Rattlesnake boots. Rattlesnake boots. <laughs> Sindssygt. Oh, no. Nej, det skal nok blive godt, og det er også, der er jo så mange turister også omkring Osiris National Park, at ja. det er ikke helt ligeså, og du skal bare kigge, hvor du går, og ja. Du ved, det skal nok blive godt. Ja, det er jeg, Ej, på. jeg glæder mig til at se billederne derfra. Ja, jeg tror, det bliver nice. Og vi har jo en hel liste af mange ting, vi skal. Det, der hedder Arches Landscape, som er jo Arches National Park, er nok det smukkeste, vi kommer til at se. Ja. Det er jo de der kæmpe store buer, som er i stenformationer, som står... Øh, For, øh, dem, der står fra istiden af og sådan noget, ikke? Helt, helt glatte. Og der er fem eller syv af dem, hvor det, sådan, de er kæmpe store. Og, og de er jo... Det er, øh, de er jo sten. Det er jo en bro broformation af mm. sten, der lægger tryk mod hinanden, som står som en enorme høje, som er på toppen af et bjerg. Altså, det, det jamen, ikke... det ser så skørt ud. Ja, ja det er sygt. Det. Så det, det bliver meget en, det bliver meget en um, primitiv, men en super mange oplevelsesferie, ikke? Det er mm. jo ikke et luksushotel eller noget som helst. Vi kører, vi kører videre lidt uh, mad i campingvognen mm. og ud og vandre og ud og se en masse, ikke? Jo, ja, der er køkken derinde, ikke? står man lige og ja. laver et eller andet. Ja, ja præcis. Ja. Nej, det er godt. Det bliver sagt med fedt. Det gad jeg godt. Jeg skulle have været på sådan en tur i Australien, men så kom corona, og så var det ødelagt. Shit. Måske Australien er også et vildt sted. Ja. Der er også nogle vilde dyr dernede, mate. Der slår alt der ihjel. <laughs> der er bjørn, der er bjørn og de der ting. Det er, det er nothing. <laughs> det, det er, de der syge insekter, der er der. Der er sådan nogle syge insekter, du ikke kan se, som ligger under hovedpuden og nakker dig. <laughs> Prøv at forestille dig, at man bare sådan, fuck, har vi lige lavet døren stå i en time, fordi man lige sad ved bålet og hyggede. Ja. Så man bare sådan, Jamen, vi bliver jo nødt til at, vi, vi skal have alt ud. Altså, man kan jo ikke, man tør sgu da ikke lægge sig til, lægge til at sove. Nej, man skal rense af lokalet. Vil ja. ja, og de, hver gang man skal have sko på og sådan noget, så ser man altid, så banker de altid skoene og sådan noget, fordi der kunne lige sidde sådan en dræbred og nede og sådan noget. En black widow. Det er fucking nøjeren egentlig. Ja, det er det, er, det er det virkelig, det er det er virkelig. Ja, specielt man er out, altså, i, i outbacken, er det ikke det, de kalder det? Ja. Prøv, prøv at forestille dig at være farmer sådan et sted. De har jo sådan nogle kæmpe farmlanger, hvor de også kører... Ja. Tak og, og, har dyr og ting og altså, jeg Prøv at tænke at gå rundt derude, og der er bare de sygeste ting. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Fuck, creepy. Det er fedt. Det er, øhm, jeg synes, det kan noget. Det er sådan lidt eventyr. Det, der er tit, når man er på ferie, så tænker jeg sådan, okay, så, ved, så, det, så, det, så tager man, øh, for eksempel, da vi var i Grækenland, August og jeg, og så, øhm, så bor vi i en Airbnb, og så er vi ude og se nogle ting, og vi får en øh, sol og drukker noget, mm. eller sangria og noget, ikke? Du ved, vi hygger. Men, men det her, det bliver meget med sådan en altså sådan eventyr. Vi skal ud og se en masse. Vi skal virkelig sådan... Vi er jo on the road. Ja, der er ikke, Rigtig så meget, meget, Der er ikke så meget afslappning her. Det er meget oplevelsesfag. Meget oplevelsesferie. Ja. Og afslappning bliver måske ved bålet om aftenen, sådan noget, mm. men det er meget out and about. Og det er jo det, der... det er det, vi glæder os til. Og så har vi jo køreturene. Ikke? Der er jo også nogle distancer engang mellem på en 3-4 timer, hvor man, mm. hvor man kører. Ikke? Jo. Det bliver sjovt at prøve. Ja, for fanden. Er du sindssygt mand. Nå, jamen du flyver jo lige om lidt. <laughs> Vildt lidt i morgen. <laughs> ja. Så problemer med at tjekke ind og alt muligt, ikke? Altså, det... Klassisk. er godt. <laughs> klassisk. I skal nok finde ud af det. Ja, jeg tænker Ellers så ses vi bare næste onsdag. <laughs> <laughs> Kom ikke afsted. <laughs> ja, det gik ikke. No, det håber jeg virkelig ikke. Nej, det skal nok gå. Det skal ja. nok gå. Nå, jamen skønt. Jamen hvad fanden, øh, er der sket noget spændende den sidste uge? Øh, jo, for fanden, der er kommet, det er faktisk rigtig stort, der er kommet et nyt dansk bodybuilding-forbund. Vi skal lige have snart af bodybuilding med. Vi vil nu vi, have af bodybuilding med. I, I slipper ikke det ud. Vi skal, I, vi skal lige have noget bodybuilding med. Ja, og jeg synes jo, jeg synes jo faktisk, det er rigtig, rigtig godt. Langt hen ad vejen. Jeg har sådan, nu så jeg, at det, det bliver offentliggjort i går. Øhm, mm. på sociale medier. Og jeg tror faktisk... Du ved, fordi jeg selv sidder med et, et forbund, bodybuilding-forbund, så, så selvfølgelig så tænker man lige over, Nå, er det konkurrence? Hvad kommer det til at betyde for os? Hvad, er, øhm, hvad kommer det til at have effekt? Mm. Og jeg kommer frem til, øhm, for det første, så er det det, der hedder, det, der var jo noget, der hedder Dansk bodybuilding Forbund før. Ja. Det, de har skrevet der, det, det er det, det nye Dansk Bodybuilding Forbund. De sætter ligesom streg sandet over, at det er ikke det gamle Bodybuilding Forbund. Altså, så det er den med nye boller på suppen åbenbart. Ja. Der har eftersigende der var nogle ting i det gamle forbund, som folk ikke var helt tilfredse med. Og det, okay. det ved jeg ikke nok om til at udtale mig om det. Det er bare det, jeg kan forstå også på det, de skriver, at de tager afstand fra det gamle forbund det må det være en grund ja. men, øhm, men jeg ser det som værende. Øhm, altså jeg ser det ikke som værende en en konkurrent til øh, DFNA-forbundet fordi det som DFNA er det er jo et, et testet show hvor vi har øhm, øh, det er en naturlig bodybuilding, mm. hvor det andet er inden for AFBB hvilket betyder at man jo kan kvalificere til de helt store shows altså Olympia og så videre og mm. en Classic og alt det her Hvilket så også kommer til at betyde, at jamen, øh, jeg ved jeg faktisk ikke, om de tester. Det kan godt være, at de gør det. det er, jeg, faktisk, jeg faktisk, fordi jeg ved, jeg ved, at tidligere har Hans Danmark været der til DBFS. Det under nogle af nogle har de ikke. Så jeg vil ikke udtale mig om det, men det er i hvert fald, det hedder ikke natural bodybuilding. Så nej, nej. jeg tror, min pointe er, at, at det, det, er, det, er, lidt to forskellige forbund, der sådan har været deres retning. Ja. Men hvor jeg synes, at der skal være plads til begge dele. Der er jo folk, som, som for eksempel... Øh, vil hele vejen, som mm. gerne vil til Olympia, som gør brug af præcisionsformede midler. Og de kan jo ikke stille til mit show, så der skal også være shows, hvor de kan stå i. Men lige så vel, så er der også nogle ting med DBFF, som gør, at for eksempel så noget, som... Ja, der har også stået sindssygt mange naturlige atleter, og klaret det godt til DBFF-shows. Så det, der var fedt, det var for eksempel det, der hedder Athletic Fitness. Det var mm. der en gang. Sindssygt fed kategori, hvor både Ia Tyring og Anne Larsen har stået... Øh, triner træner ret klarer sig sindssygt godt i... Mm. Så der er der jo for eksempel Athletic Fitness. Jeg glæder mig til at se, om de tager det med. Det var ret fedt. Det var virkelig noget, som publikum synes var fedt at se, ikke? hvor de laver, de laver dips, og de laver chin-ups, de laver romaskinen. Ja, det var sådan, rå, sådan lidt rå rå den, den spæde start til CrossFit way back. Ja, det er faktisk rigtigt, ja. Altså, det ja. var noget performance, og mm. du skulle lide noget, ikke? Ja, for jeg håber faktisk, det kunne være ret fedt, hvis de tager det med igen. Ja. I don't know. Jeg har i hvert fald nu, jeg kan få nogle, nogle beskeder i min DM omkring sådan, når man, hvad, så, hvad kommer det så til at betyde for folk, der til DFNA og så videre. Mm. Og min, min tanke omkring det er jo, at jamen, øh, man må godt stille op i andre forbund, selvom man er medlem af DFNA. Altså det gør mig ikke noget. Jeg synes faktisk bare, det handler om at, for mig set, jeg prøver at få sporten til at vokse. Jeg prøver ikke at have ene ret på atleter. Mm. Altså så mit mål er ikke, hvis du har stået til DFNA, altså Open Danish Championship for eksempel, og du er medlem her, hvis de så melder sig ind, lad os sige, DBFF, skal de så have en karantæne? Det synes jeg ikke. Jeg har det sådan, altså, det kan jeg i hvert fald tale på, på mit vegne at målet er jo bare at vokse sporten, mm. og det er jo på tværs af alle parametre, så, så jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan de valgte at grib, vælge at gribe det an. Um, Nej, det må du jo se. Det må vi jo se, men altså, jeg synes i hvert fald, at, jeg, jeg tror egentlig bare, det er godt for Dansk Bodybuilding Forbund, at der kommer mere. Der kommer flere forbund, der er mere fokus på bodybuilding, synes jeg bare er en god ting. Jeg vælger at have den hat på, der hedder, at jeg promoverer naturlig bodybuilding, mm. hvor at vi, vi tester både off og til konkurrencen i stor stil. Og faktum er bare, at hvis, hvis man vælger at gøre det, jamen, så har man ikke atleter, som kan komme til Olympia. det rigtige mester-olympia. Det har man bare ikke. Så hvis man har ambitioner om at skue den retning, jamen, så er det igennem et andet forbund end mit mm. Vi kan slet ikke kvalificere dem til det, det er noget helt andet. <laughs> Vi er ikke en del af IFBB. Nej, præcis. Øhm, ikke at sige, at man ikke så også tester. For nogle perioder, der har jeg jo også set, at IFBB-shows, de har jo for eksempel et natural show i IFBB. Har de det? Ja, der er kommet et naturligt show i IFBB, så det er sådan... Altså, jeg føler lidt de der natural shows i IFBB. Der var også Muscle Mania, som de, de claimed ja. var et natty show. Ja. Jeg tror, de er lidt mere loose med reglerne. Men det ved jeg ikke, fordi når jeg så, hvad de brugte. Altså, de, de bruger de samme laboratorier og sådan... Altså, jeg ved godt, det er det, man tænker, fordi det er jo det, de normalt står for, men jeg tror at samtidig også, det får de vel ikke noget ud af. De får jo kun noget ud af, hvis de går i, hvis de går i, i små sko, altså i forhold til antidoping, at de er gode til at... For ellers, hvorfor lave det? Hvorfor hovedet lave det? Jamen, det giver heller ingen mening, men... Altså, min umiddelbare indtryk var faktisk, at det der ifbb ejede naturlige show faktisk var feltestet hmm. Lige så, lige så testet som ODC er. Øhm, altså, to be honest. Altså, jeg ved jo ikke en, en skid om den verden, der. Jeg synes bare, jeg husker historier fra, fra way back, 13, 14, 15 og sådan noget, hvor antidoping Danmark var til stede. Mm -hmm. Men dem, de vælger at teste, var sådan nogen, der ikke engang var i, i fucking call nærmest. Hvor det er sådan, okay, ja. det virker bare sådan udefra til... At, ja, nu har I bedt dem om at komme, men I har været rimelig selektive med, hvem I tester. Der var ikke nogen førstepladser, der blev testet. Der var ikke nogen top 3, der blev testet. Sådan noget. Ja, men, det er sådan, altså, og det, men I don't know. Det er kun øh, rygter og historie. Jeg var der ikke selv, jo. Ja, og det kan jo være, at Institutben Danmark har fået strenge ordre omkring, hvem de må ja, teste. Good. Jeg det skal sgu ikke min, den er slået for. Min er også slået for. Jeg slår Bluetooth for os. Altså, der. altså, det, er, det, er, det, kan jo godt være, at Antidupen Danmark der har fået strenge regler om, hvem de vil teste. Mm. Jeg tror ikke, jeg vil udtale mig om det, fordi jeg ikke ved det. Nej. Men jeg, men jeg, har, jeg har hørt det samme. Øhm, og jeg har stået mm. til newcomers. Til er det gamle newcomers i sin tid. Er det gamle dbff mm. dbf forbund hvor min... Den historie, jeg har fortalt før, hvor min atlet Lasse, mit team, jeg er altid kun trænet to atleter, og øhm, så stod Lasse Køjts backstage, og Lasse, han har været på Preppy... Måske det er der svar til 30 uger cirka. Mm. <laughs> og så står han og skal til at stille op i junior bodybuilding, og så siger gutterne ved siden af ham, Åh, oh, du er, du Lasse, du er på ren fitness, ikke? Du, du træner naturligt, gør du ikke? Og det er sjove er jo, at trykfordelingen var jo sådan, at det var Lasse, der var den underlige, fordi ja. han træner naturligt. Mm. Så er han sådan, jo, det gør jeg rigtig. Åh, oh, fedt nok. Åh, oh, respekt, mand. Oh, Hvor lang tid har du preppet? Oh, 28-30 uger. Nå, oh, fint, det var nok lang tid var. Jeg har preppet 12 uger, du ved. Yeah, yeah. <laughs> og du ved, de står og mingler lidt og, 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 synes, og, og viser faktisk super meget respekt for Lasse, fordi han træner naturligt. Mm. Og så går de på scenen, og så den de beat his ass <laughs> smoked him <laughs> Lasse kom i finalen til gengæld det var flot Lasse var med i finalen men altså han, øhm, han var ikke god nok til at klare sig øh, godt nej altså jeg tænker øh, der, der kunne jo være nogen øh, naturlige folk derude også der tænker det er fint nok vi stiller selvfølgelig op i det naturlige forbund det støtter mm. vi kulturen der men jeg tror også, der, der skal nok være nogen, der tænker sådan, hm, jeg tager sgu også lige den der over. jeg kunne godt lige tænke mig at vinde over nogen, der måske også var lidt, lidt sovsede. Det synes jeg er en god idé, man skal bare være klar på, man skal bare være klar på, at okay, men når man står til, til DBFF, der kan man sige, Nå, jamen, for eksempel nogle klasser, mens fysik måske, og sådan noget, kan du godt være bikini, nogen der er det med? Ja, det, jeg tror sagtens, du kan være med naturligt i bikini og mens fysik, altså hvis jeg skal være helt ærlig. Så det kommer også lidt an på klasserne, ikke ja. hvor at hvis man som naturlig i heavy bodybuilding, det der så var til en heavy bodybuilding i, i et naturligt show, hvis du kommer i et heavy bodybuilding show, i et show, hvor de ikke tester, så vil du måske få pryl. Men ligeledes også, hvis du kommer og er øh, ikke testet person, som stiller op i et naturligt show i heavy mm. bodybuilding, så vil du også skille dig helt vildt meget ud. Ja. Altså man vil kunne se, hold op, der er stor ikke, men hvor i bikini det er måske ikke så meget udbredt der, der vil man godt kunne være med som naturlig, selvom man stiller mod folk, der ikke er det. Hvilket, mm. Og det jeg synes jeg det var fedt. Det skal de da endelig bare gøre og man skal jo heller ikke tage håbet for folk, hvis man sådan tænker, Aj, jeg kunne godt tænke mig at stille op i, i DBFF, selvom mm. jeg, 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 kun træner naturligt. Det skal man da bare gøre. Det er bare vigtigt, at man forventningsafstemmer med sig selv. Og 100%. okay, det, det er nogle andre regler, spilleregler. Man, kan også, man skal også passe på, at vi selvfølgelig får det til at lyde som om, at alle, der kommer til at stille til DBFF, er på noget. Ja. Det aner vi jo ikke. Man aner det ikke. Det aner det ikke. Altså, så, om, man kender jo heller ikke deres antidokumentarer, eller hvad de har tænkt sig at gøre. Nej, det jeg, jeg kan jo bare håbe på, at de rent faktisk har tænkt sig og teste grundigt. Øh, og hvis de ikke vælger at gøre det, det, det er jo så deres eget valg. Og det mm. kan jo så være, fordi man netop tænker, når man Altså, nu til dags på sociale medier er folk også helt ærlige om de tager ting. Mm. Så det er blevet mere normalt normaliseret, vi har ligesom fået i tale det her med, okay, men der er et bodybuilding-felt, hvor man tester, og et, hvor man ikke tester. Så skal de jo bare own, at de ikke tester. Og være sådan, det, det gør vi ikke. Vi... vi vi vil gerne give folk muligheden for at gå, gå hele vejen. Mm. Og så skal man own det. Bare så det ikke bliver sådan, du ved, at man sådan siger, at man tester, men man gør ikke rigtigt, og så videre. Altså, det, det er synes bare det, det, jeg kan ikke forholde mig til. Det, mate. <laughs> Nej, men det... Altså. Forestil dig det her, ikke? Vi <laughs> lad os nu sige, at de bare går all ind på det. Eller ikke siger noget. Men det, det er underligt at lave et event med, lad os bare sige, 500 deltagere. <laughs> Hvor alle, der står der, eller har noget med det at gøre, de... de gør noget, der er ulovligt. Ja, men det er jo bodybuilding i sig selv. Altså, Jamen, er det, det, er det, jo. men det, det jeg har altid synes, det var så mærkeligt. Sådan lad os samles en masse, hmm. hvor man sælger ulovlige stoffer, åbenlyst, og får folk til at tage dem, ja, ja. øh, semi-åbenlyst, og så konkurrerer, hvor der er publikum på, og noget, hvor at alle kan deltage med, ved at købe en billet. Det er sådan lidt underligt. Ja, og det er, jo, det der er ved det, det er jo, at grunden til, at jeg promoverer naturlig bodybuilding, er fordi, så skaber du et miljø, hvor det er normalt, at det er det, der er, idealet, mm. fordi det er dem der står selv dem der står med guldmedaljerne, det er jo dem som har øh, det er dem som er naturlige. Men hvor mm. måde, at i, i et ikke testet forbund, um, alle de naturlige som er til showet, øh, lad os så sige, de, der er måske ikke så mange af de naturlige der kommer til at klare sig godt. Dem der står på vinnerputtet, dem der har medaljerne på, mm. men det er dem som måske tager noget. Og hvis de naturlige så undersøger, men hvad gør du? Siden du er så god, Nå, men jeg, jeg kan bruge af det, det. Okay, mm. men kan det så komme til måske at motivere nogle naturlige til at gå den retning. Øh, det er jo det, jeg kunne være bange for. Men, ja. men altså, jeg vil, jeg vil sige det sådan, jeg sidder jo også, jeg så jo også i weekenden, og så, jeg så mester Olympia. Ja, præcis. Så jeg er jo, også, det, er jo en, det er jo en bodybuilding er jo en, en niche, en sportsgren, når man vil, eller en kunstform, hvor at jeg synes jo også, det er spændende at se de der gutter, der er fuldstændig sovset op. Jamen, det, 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 gør, der jeg. det gør jeg. Jeg synes, det er, det er fedt at se, hvad menneskekroppen kan. Det er jo fascinerende. En harnst eller ikke en harnst, men, men øh, jeg synes jo helt klart, at naturlig bodybuilding er vejen frem. Også bare sådan noget ja. til longevity. Og det er sjovt. Det, det, hele sporten er sådan lidt sådan en område ikke? Fordi som du siger, du, ja, man, man, gør egentlig noget for at supporte det naturlige, men så gør man alligevel noget, der supporter det ikke naturlige og sådan noget, og det i forskellige grader og sådan noget, ikke? Men det er sådan... Det er bare en mærkelig, det er et mærkeligt univers. ja, men det er det, men det, er det kun, fordi man ikke ved, hvor, hvad en ståsted er. Hvor mit, mm. mit ståsted er klart. Mit ståsted er, at jeg promoverer naturlig bodybuilding. Jeg synes, det er den bedste måde at gøre tingene på. Mm. Jeg synes ikke, der er grund til, at man tager præstationsfremmende midler. Hvis man vælger at gå den retning at tage præstationsfremmende midler, så har jeg et håb om at det er fordi at du er realistisk omkring at du kan nå hele vejen, at du kan lave en karriere ud af det, og mm. at, at du ved, der skal være nogle argumenter for det, fordi der er en risici, der hedder dit helbred. Mm. Du ved der skal fucking være en opvejning der giver mening. Mm. Øh, ligesom at, at du ved der er også hvis du er stuntman. <laughs> i fucking film, ikke? Prøv at se ham med Harry Potter, som er lam i hele kroppen nu, ikke? Jo, jo. Det, that's a career, men der er en kæmpe health risici. Jamen, det er rigtigt. Og, er det, og det er det samme med MMA, det er det samme med alle de her ting, ikke? Også, ja. Hvor at, at der skal du bare opgøre risicien, hvor at naturlig bodybuilding er der ingen risici. Måske kan du få lidt forskud for i forhold til din krop, men ja. det gør du så også normalt bodybuilding. Ja, men, det er det. Men, men at, at risicien er langt mindre, og så det er jo derfor, jeg støtter op omkring det. Men generelt set synes jeg bare, at bodybuilding er fucking fedt. Mm og jeg elsker Anders Schwarzenegger, og jeg elsker ja, det alle de det. der gamle gutter, som jeg går brug af det, så, så, jeg ser ikke, jeg synes ikke, jeg, jeg ser ikke ned på dem, som nej, tager det. Jeg nej. tror bare, jeg vil godt promovere noget, hvor det også er sundt samtidig. Ikke? Jo, præcis. Jamen, det er jo fair nok, det skal folk jo... Øh... Vi kan jo i hvert fald ikke styre, hvad folk gør. Vi kan have vores egne meninger jo. Hvis jeg skal tage mine analysebriller på, når jeg kigger på dansk bodybuilding, hvad der sker lige nu i dansk bodybuilding, så har vi DFN øh, DFNA-forbundet, som har åbent Danish Championships. Og så har vi det, der hedder Two Bros Pro. Og når jeg kigger på Two Bros Pro, så øhm, jeg tror, jeg vil vælge at sige, når jeg kigger på, hvad folk siger omkring Two Bros Pro, så er det, det er jo en venue, hvor folk har mulighed for at stille op, og de har mm. mulighed for at kvalde sig inden for IFBB og komme videre til store konkurrencer. Det vil sige, der er brug for, at der er en kvalifikation i Danmark, hvis man vil den retning. Mm. Men det, som det nye DBFF forsøger på, det er, at de forsøger på at, ligesom at give for atleterne skyld, en eller anden form for professionalisme, øget professionalisme omkring at drive tingene i den retning. Mm. Hvor der har været noget kritik af, af Two Bros Bros måde at gøre tingene på. Og det ved jeg slet ikke, om jeg er berettet for jeg har faktisk aldrig været det sådan en show. Nej. Men det er bare, hvad jeg lige kan, hvad jeg lige kan læse mig frem til, at, at folk, de synes, at der de showsne de bliver kørt lidt for hurtigt. Øhm, og øhm, måske så <laughs> jeg tjener jo ikke rigtig nogen penge på Open Day Championship. Grunden til, at jeg ikke gør det, det, er fordi, at det er dyrt. Det koster en formue at holde sådan et event. Det er jo det, hvis man, hvis man skruer udgifterne i bund, og man ser det som at en mulighed for at tjene penge, så er det jo bare den businessmodel, man kører med, så skal man bare own det. Og det tror jeg, at Two Bros Bro har gjort. De har bare valgt at sige, at altså, hvis vi skal lægge det her arbejde, hvis vi skal lave de her shows, så skal der også være noget benefit i det. Ja. Noget profit. For jeg kan jo sagtens sidde og sige, med lille det jeg finder af, jamen, jeg gør det kun for atleternes skyld. Fordi det gør jeg. Mm. Men det er jo nemt at sige, hvis jeg har noget arbejde ved siden af, hvor jeg tjener nogle penge. Hvis du nu kun havde konkurrencen. Hvis jeg kun og havde konkurrencen. Leve den. Ja, og det tror jeg er måske tilfældet, det er tilfældet i det, Two Bros Bros, at de lever jo af at bodybuilding konkurrencer, yeah. hvilket gør, at der skal være stor profit, men så må vi simpelthen sænke udgifterne. Ja, præcis. Det er, det er en anden business den fuldstændig. Ja, Ja, og det er der jo egentlig ikke på sin vis noget forkert i, men så skal man jo bare vide, at det kommer så til at måske afspejle sig lidt i showet, mm. hvor jeg det virker som om det nye DBFF, hvad jeg kunne se på deres nye post, de har lavet. De vil sådan have samme ånd, som jeg har i forhold til en naturlig show. Bare med det ikke testede mm. shows. Og lave et show for atleterne. Mm. Og det kan jeg godt lide. Det synes jeg skulle være fedt. Jeg synes, at jeg synes også, at, jeg synes, at alle atleter fortjener et show, der er for atleterne. Mm. Um, så det... Um Hvornår altså har de annonceret, at de kommer til at starte næste år, eller går der to år? jeg tror, det starter næste år. Næste år. Jeg, jeg, ved det faktisk ikke helt. Jeg, jeg, ved ikke nok. Jeg så bare deres Instagram post. Altså, jeg har aldrig været til en bodybuilding konkurrence før du lavede en. Nej. Så altså, jeg har ikke engang en reference. Så jeg kan ikke engang tage til det og så sige, gud, det rykker sig fra sidst, det var der. Så det må jo være nogle andre, der må komme på den. Jeg har været til mange DBF shows, og DBF har altid været godt kørt. Ja. Altså, det har altid været godt kørt. Det er jo også Jørgen Kim, har også været backstage til DBF i mange år. Han er dygtig. Og så altså, er også altså, din øh, en hjælpende ja. hånd, ja. Mikkel Mul, har været... Øh, han har også været i Ja, han har været speaker, konferencier til DBF, så han, Nå, okay, de har jo haft ja. alle de gode folk, og, og det er jo... Så, så laver man et godt show. Yeah. Så det har, altid, det har altid været godt. Um, det har bare været et show, hvis man kom til det som naturligt, så fik man typisk lidt huk. <laughs> jeg har sagt, at man har fået nogle sølvmedaljer til gengæld til Newcomers altså, show. Jeg har sgu vores, fundet nogle sølvmedaljer, det vil jeg sige. Jeg <laughs> har ikke fået øh, nogen guld. <laughs> vores, kære, vores kære ven og kollega Peter Bensen har om nogen oplevet har om nogen oplevet en sølvmedalje eller to eller tre. Eller, tredje ja. plads, jeg kan sgu ikke huske, hvad fanden det er. Han har stillet han op mange sig. gange, og ja. han har insisteret på at stille op. Der var så heller ikke et, et natteshow. show. Jo, det var der faktisk. I nogle af de sidste år måske. Henrik ja, Christensen. Jeg kan ikke huske, der. om der var mindst, hvis ikke med det. Henrik Christensen og til også Thomas Nordals. Men jeg, øh, Peter, han insisterede på, at jeg skal fucking op og battle de store drenge. Ikke? Og han ja. har jo faktisk gjort det overraskende godt. I forhold godt. til, at han har stillet ja. op i de forbund Ikke? Så det kan godt lade sig gøre og, og klarer sig godt. Men det er også mensfysik. Ja, det er mensfysik, fysik. Det var det, vi snakker om. Der er nu måske nogle klasser, der sutter lidt bedre. Men jeg vil også sige, at nogle af de... Øh, øh, altså, jeg vil da tro, hvis Ibsen stillede op i de der forbund, så ville han klare sig ret godt. Øh, uh -huh. I nogle af de små, øh, ja. altså i øh, højdeklasserne og sådan noget. Ikke? Ja, men han vil ikke blive pro. Nej. Måske vil han blive pro, men så han ikke klarer sig godt i pro-ranks. Han klarer sig jo godt i pro-ranks, det er naturligt. Altså pro-ranks i ja, IFBB, så begynder det at tage et nyt niveau. Ja, ja, der, der sind... har han ikke, ikke nok ben helt til det. Altså, det, de, han, det de er, Ibsen. bliver, de bliver bubbly. Ja, ja, det, det, der, der er det jo sådan, du bare forestiller dig, hvordan Ibsen ville se ud, hvis han tog noget. Ja, altså, det, var helt det er sådan, sigt. han skal se ud, jo. Ibsen, <laughs> det, var ikke, det var ikke en opfordring for os her. Det var os, ikke her. <laughs> en opfordring. Nej, nej. Stay natty, <laughs> bro. Uh -huh. ja. Ja, jeg, jeg synes, min overall vurdering af det er faktisk, at jeg synes, det er rigtig positivt, fordi det virker til, at de kommer med målet om at gøre noget for at mm. Men hvad det så kommer til at betyde for branchen, det ved jeg ikke helt. Og kommer, øh, kommer de af jeg til at tage et, et hook på det? Det gør de jo nok. Der er jo flere om kagen, Det er jo bare sådan det er. Men, men, øh, men så længe at man som naturligt let bare husker sig selv på at, at forventningsafstemme med sig selv, mm. tror jeg, når man tager til den, et, et show, hvor det man ikke tester i samme grad, så synes jeg faktisk, det er fint. Ja. Yeah. Yeah. Konkurrence er sundt. Konkurrence er sundt. Ja, ja. Og, og øh, jeg har lidt en idé om, hvem der står bag det. Mm. Og øh, jeg har været i korrespondence med, med, nogle af dem også, hvor de har skrevet til mig, hey, godt arbejde med DFNA, det er nice, sig endelig til, mm. hvis du bruger for noget sparring, så siger du bare til. Og det har jeg kæmpe respekt for. Så, altså, ja. det, det, betyder sgu meget, ikke også? Altså, så de har anerkendt det arbejde, der bliver lavet i DFNA. Ja. Så jeg tror, det er deres, jeg, jeg, tror, at de har kigget på Two Bros Pro og sådan, tænkt, vi kan gøre noget, der er mere for atleterne, ja. end det, der foregår der lige nu. Ja, som du siger, men hvis bodybuilding også bliver større og større i Danmark, så kommer der vel også bare flere tilmeldinger til alle showsene. Altså, der er flere Nadia og flere, der gerne vil tage den all the way, øh, og så videre, så videre. Det hele løfter sig vel bare. Endnu mere kultur. Genpølen i Danmark er, er insane. Der er virkelig mange gode bodybuildere i Danmark. Især naturlig bodybuilding har vi klaret os godt. Vi har faktisk klaret os bedre i naturlig bodybuilding, end vi har i, i den normale bodybuilding. Ja. Altså, bare sådan en track record de sidste to år, der er gået sindssygt godt. Udenlandske konkurrence også for danskerne. Ja, vi, vi dominerer sgu derude. Ja, det gør vi. Um, jeg læste et sjovt opslag fra ham, der hedder um, Ryan Doris. Mm. The Natty Pro. The Natty Pro, OG. Ja, jeg kunne godt tænke mig faktisk at læse det op for dig, og så, så kan du lige høre, hvad du synes. Fordi jeg tror, øhm han er jo, han er jo en, en, en person, som folk ikke har den fjerneste anelse om, hvem er i dag. Ja. Men han er så... Ryan Doris og oh, the shit. Han er, han er flot bygget, og han er bare meget sådan wisdom -agtig. Han er meget klog i alt, hvad han siger og gør. Ja, ja. Sådan en helt stille og rolig calm dude. Jeg elsker, altså jeg har fulgt ham siden var One Natty ja. Pro og Sima og så videre, ikke? Altså det vil ligesom være nogle... Åh, må lige høre. Høre, Nej, nu skal jeg lige være med. Var det en Enzima, eller var det Natty Pro? Natty Pro. Ryan Okay, så prøver det her. Ryan Doris Drug-free bodybuilding to me is a lot like a farmer who farms without pesticides or fertilizers. Day and night the farmer still relentlessly farms. The only difference is the size and potential of their crop yield. Anabolics exponentiate and amplify a person's fruit of their labor, in fact... I would argue that the farmer who now has to learn about chemistry, pharmacology uh, has more complicated and difficult branch of work to deal with than the one without, which in my opinion, I give a great deal of credit and respect for anyone getting it right. Og det er så rigtig sagt. Og det er faktisk, at naturlig bodybuilding er super fucking simpelt. Det kræver hårdt arbejde, kontinualitet, og vi ved, at den potentielle benefit kommer aldrig til at, vi kommer aldrig til at få det samme end result. Mm. Det er faktisk ret simpelt. Der er færre variabler. Der er så mange variabler, man skal holde styr på, hvis man vælger at gå brug af, af positionsfremmede midler, ikke? Jeg skriver en In my 13th year of being a natural pro bodybuilder, I would argue that natural bodybuilding isn't very natural at all. It's drug-free, absolutely, but the techniques employed and variables manipulated are far from what someone would naturally do. Og det handler om det her med, at det er jo ikke naturligt, at man starver sig selv, og man, man prøver at træne hårdt, selvom man kommer ned i... The bodybuilding method is so unnaturally difficult for humans. Uh, there are graveyards of failed attempts uh, at it around the world. If anyone could do it, they would, but they, they, they don't, can't and won't, which means it just doesn't come natural to a human being. In fact, I dare you to try. My mm. point is that you can just throw chemicals into soil. You can't just throw chemicals into soil and call that farming. the same way no one can lazily take anabolic steroids and get jacked the hard work of the farmer is still 99% of uh, of the game regardless of the cherry on top mm. all beat, all bite a big cherry only on the final result så so, han viser jo også her at og han har jo også altid været naturlig bodybuilder men som har minglet også med folk som man gør brug af det det er jo det miljø mm. jeg gerne vil skabe det er jo en bro imellem for den sags skyld, både styrkeløft, testet styrkeløft, mm. ikke-testet styrkeløft, testet bodybuilding, ikke-testet bodybuilding. Et miljø, hvor et sted, hvor man bekæmper hinanden, anerkender hinanden. Ja. Vi som naturlige anerkender, at det kræver stadigvæk hårdt arbejde at bygge mm. en fysik. Deres ambitioner er langt højere, så de skal i den retning. De anerkender vores hårde arbejde som naturlige atleter og ser, at vi vælger at være økologiske, selvom det er nemmere at tage pesticider. Ikke? Mm. Du ved. Fordi det er den retning, vi har valgt at tage og det handler om et værdisæt, og deres værdisæt er ikke dårligt, og det er bare anderledes. Vores mm. værdisæt er ikke dårligt, og det er bare anderledes. Mm. Det tror jeg er vejen frem inden for sportsgrene, fordi jeg tror aldrig nogensinde, vi kommer til at ændre det faktum, at jamen, du er da fucking ligeglad, hvis du kan se Anders Schwarzenegger, han bliver 80 lige om lidt. Du kan også godt leve længe, hvis du, kan, du vælger at gøre brug det der. Mm. Der er firmaer, som har det fint med, at de sprøjter deres æbler til, og så er der firmaer, som går op i, at de ikke... Ja, det, præcis. Det er et valg om etik og morale, og hvad du har, hvad, hvordan de kompasser skrues sammen. Ja. Jeg tror, alt i alt får vi intet ud af at bekæmpe hinanden. Det, det giver mening at støtte op omkring hinanden, men også anerkende hinanden. For tidligere har det jo været det her med, at man sådan bekæmpede hinanden. Og du ved. Sådan var det meget for 10 år siden, føler jeg. Der, der var en større kryft imellem. Ja, og jeg ja. føler, en kæmpe del naturlige bodybuildere, der er heldige og siger, at de, de andre er ikke en skid værd, fordi de tager krudt, det er mm. forkert det er også forkert den anden vej rundt at sige, at naturlige bodybuildere er heldige, og de mm. det er virkelig bare bodybuildere, som ikke er villige til at gøre det, der skal til for at at stå mm. Altså, Jeg tror på, at, at, vi kan sagtens thrive ved at anerkende hinanden, men også være ærlige over for hinanden. Ikke? Jo. For problemet er, hvis man så vælger at tage noget og så lyve omkring det, så siger at man, er naturlig. Det er ja. der, der begynder at komme gråzoner. Vælg din, vælg din rute. Ja. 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 fordi det vigtigste for folk er vel bare, at de, de har muligheden. Der er et alternativ til begge dele. Præcis. Og det vil det er vel det, der er det vigtigste. Ja. Og så må folk selv finde ud af det. Der er en risiko forbundet med at tage det. Ja. Der er også en chance for, at du forbliver altid en power, hvis du ikke tager det. <laughs> så det er, det er. Ja. Jeg tror, min eneste hørdel hø hø med det, det er måske, hvis man vælger at gå den vej, så er det bare sådan, åh, så lad være med at, at gøre det for tidligt. Lad være med at starte, når du er for ung. Mm. Altså, lige du ved, bliv lige forelsket i sporten først, og kunne gøre det i lang tid, uden at føle, at det er sådan in and out, ting for dig. Jeg sagde, man kæft, jeg har set mange. Så, Ening. så de trænede i to år, og så tager de sted videre, og så efter fem år, så træner de slet ikke. Og jeg er sådan, what? Altså en tanke, jeg havde, det var, at man faktisk, selv i de ikke-testede forbund, sagde, jamen så længe du er junior, er du testet rigtig, ja. Altså du skal holde dig naturligt så længe du er junior, altså Arh, fordi det er faktisk et sjovt twist på det, ja. Ja, altså så man valgte at sige det er ikke så sort hvid, det er sådan okay, men så længe du er en person, fordi det kan også være at man finder ud af, at bodybuilding var ikke for mig. Mm. Men så skal du ikke leve med de side effects der var mand, hvis du Nej. viser sig at du er efter at du er junior ikke gider det længere, så det så altså, det synes jeg egentlig måske vil give mening. Og jeg synes også at der skal være sådan hvis man som naturlig bodybuilder, nu kan jeg se ham øh, der er en englænder, mm. som har vundet fucking alt. Richard i Naturlig Bodybuilding. Ja. Han valgte for to år siden at sige, nu har jeg vundet alt, man kan vinde på planeten i Naturlig Bodybuilding, nu vil jeg give det et go, og se om jeg også kan være med ja. i IFBB. Så nu, han er i gang med sovsen nu, han kører på. Og min første reaktion var sådan, åh, oh, jeg følte, det er sådan en barndomsheld, der sådan valgte, åh, oh, det ja. går den anden vej, ikke? fordi han er inspireret af det længe. Men han, han er sådan hans tanke er, han vil se, hvad det kan, og så se, om det er græsset af grønnere på den anden side. Ja. Og øh, det virker til, at det ikke er det lige nu. Det virker til, at han, hans ambitioner er ikke længere bodybuild. Nej, okay. Så, men så prøvede han det over år eller to, kunne mærke, at det var ikke noget for mig, og så kunne jeg jo gå off, ja. ret hurtigt igen, og så komme tilbage til Der er sikkert også tilfælde med folk. Du kan se nu, hvor Sink. hedder han? Øh, Alphalete? Christian Guzman. Christian Guzman. Ja, han har valgt at gå den retning nu. Ja. Øhm, der var, og du har jo udtrykt din klare holdning til det. Du synes, at det er noget fisk. Det synes jeg også, det er altså, jeg, jeg, Men lige, mm. grunden til, at jeg synes, det er noget fisk lige præcis med ham, det er mm. fordi, det er. En ting er, at det er så ligegyldigt for ham. Ja. Han har gang i så mange ting, og så er det nu, han vælger i peaken af hans karriere, professionel karriere, jobmæssigt, at han vælger at gøre sådan nogle ting. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, at det er fordi, han har det sted, og han bliver influeret øh, af hans omgangskreds ja. øh, og hele hans. YouTube-kanal, hele hans univers, er bygget på naturlig bodybuilding. Ja. Og nu vælger han at gå den vej, ikke? Det er sådan stabbing hard hard for alle dem, der har fulgt med i 10-12 år. Ja. Men det, altså det er jo hans egen sag, men jeg synes, det, jeg synes, det er en underlig prioritering nu. Ja, det forstår jeg, jeg da det ikke. Er, det, er det er jo lidt det der med, at man, man kan ikke få A, hvis man også vil have B omvendt, og det, han har sådan lidt valgt at gøre det, men, ja. men Yeah. Men der er sådan, starter også en ny YouTube-kanal, selvom man har en kanal med en million følgere, og begynder at, tage krudt, fordi han gerne vil konkurrere i, de, i pro. han vil gerne have et pro-card. Jamen, det ved jeg ikke. Prioriteringen, synes jeg er of, Men øh, han kan jo have sin reasons. Vi kender jo ikke den rigtige historie, fordi han viser jo kun det, han viser på YouTube. Man aner jo ikke, no. hvad der ellers foregår. Så, øh, men øh, men ja, det, det, tager mig lidt tilbage til det der med, at det er sådan at du jo netop vælger enten den ene retning eller den anden. Mm. Men også, at man, man, kan godt, man, kan jo godt, man kan jo undgå måske at have en helt klar holdning. Og du ved, hvis du fucking altid har fulgt med på Lance Armstrongs, mm. forestil dig, at du har set ham going through the ranks. Mm. Han har motiveret dig til at cykle. Han har motiveret dig til at tage cykeltræninger og du har gjort alt det, han, du har købt den samme cykel som ham, du har mm. spist den samme hav, og går ind til morgen, han spiser, du ved alt det der, ikke? Og så finder du ud af lige pludselig, at din barndomshelt, at okay, han, mm. han, løg om, han tog noget. Yeah. Der havde det været 10 gange bedre, hvis man, han fra starten af havde sagt, jeg gør altså brug de her ting. Ja, yeah, det var fordi, fordi, han løg omkring det, det var noget lort, ikke? Det er jo det der problem, og det er jo faktisk altid det der problem. Yeah. Så det er jo, at hvis du... Hvis du hvis du, jeg, jeg vil 10 gange hellere have et bodybuilding-miljø, hvor du bare fucking owner det, hvis du tager noget. Og hvis du naturlig, så, så, hvis det er en retning, du har valgt at tage, mm. så fucking stick with it. I hvert fald indtil du finder ud af, om det er det, du vil. Ej, altså det, det er jo sådan, det går, går det i begge retninger. Ja. Mm. Ja, det, er problemet er jo, når det er sådan er shady. Ja. Især i den her, især i den her branche. Det er også fordi, det er noget, der kan misbruges ret hurtigt, hvis du ikke har forstand på det. Altså det, ja, det, er jo, det er, jo, det er det, jeg har ikke forstand på det, men jeg tænker bare, hvis du ikke er i de rigtige hænder, så kan det meget hurtigt gå shit ways. Altså, de forkerte drugs, for høje doser, ikke den rigtige sparing øh, whatever, der er alt muligt. Du kan, du kan, som naturlig bodybuilding coach fuck dine klienter mindre op, ja. ja det er mere mentalt, du måske måske der kan Der er fuck ikke dem så mange op. knapper at skrue på. Altså, det, det, er jo, du har din kost, din søvn, din træning. Ja. Og, øhm, og, ja, det er jo det. Men jeg synes, det var spændende, at den vinkel, Ryan Doris kommer med der. At han, er sådan, han viser mutual respect for begge sider og ser det som ja. to vidt forskellige sportsgrene, som bare begge to går op i at bygge en fysik. Mm. Jeg, jeg tror sgu, jeg er kommet til et punkt, hvor jeg har det på samme måde. Men, men så længe man bare er helt spiller med åbne kort. Ja, og så kan folk selv forholde sig til det. Ja, og jeg kan godt lide tanken om, at man i de, i de forbund, hvor man vælger at ikke teste, stadigvæk siger, at alle skal holde sig naturlige, indtil de er seniorer. Mm. Hvad altså, det jeg er det Er det 21 eller 22? Nej, 24. 24? Ah. Altså, jeg kunne rigtig godt lide det, Mike Ishotel sagde til Jerry Feather. Jamen han sagde, at øh, jeg vil se dig træne og makse ud på dit naturlige potentiale. Mm. Og du får først lov til at tage stiv ud når du har trænet i 10 år. Det er sjovt, fordi jeg tænkte, jeg, jeg kiggede på, jeg kiggede på øhm, Jared Feather og tænkte ikke, kan han var makset ud, da han startede. Han var nok ikke helt makse ud, men det var ligesom hans cap var, at han skulle kunne dedikere sig til processen 100% i 10 år konkurrere klarer sig godt i naturlig bodybuilding, hvilket han også gjorde. Ja, han og var, ja, øh, det, ja men ikke rigtigt, mate. Han har aldrig nogensinde været god i naturlig bodybuilding. Aldrig nogensinde. Nej. Han har ikke opnået lige så meget som Mikael som Daniel Arfeldt, eller nej, det som Kristoffer Bangsgaard har opnået i naturlig bodybuilding. Nej, det er rigtigt. Han lyver for sig selv, hvis han sagde, at han maxede ud naturligt. Jamen, jeg tror ikke, det var, at han maxede ud. Jeg tror bare, at før han kunne få lov at være under Mike Isolteo, okay, okay. så skulle han vise, at han kunne dedikere sig i 10 år, ja. og vise, at det var det, han ville. Ikke? Jeg, jeg, forstår argumentet, men jeg ja. har det sådan, jeg føler, at det skulle være 20 år. -agtigt. Ja. <laughs> fordi, men jeg tror, fordi, problemet, hvis du så skal nå, og hvis, hvis ja, ja. du så vil nå at blive professionel i, i de ikke-testede, så 20 mm -hmm. år er for lang tid, ikke? Fordi så begynder du at komme om på den anden side, hvor dit, hvor det potentiale kan blive makset ud, måske. True. I don't know. True, men det, men det er sjovt, fordi det, jeg, jeg, ville bedre kunne forstå det, hvis du først vandt alt, du kunne vinde i naturlig bodybuilding, ligesom ham Richard, og så sagde, jeg vil mere. Der er ikke mere at vinde. Mm -hmm. Kun så hvis du, sådan, du når at blive sådan semi Fordi jeg ved, Jared Feather, nu ved jeg, hvor høj han er og så videre. Ikke? Mm. Ibsen vil tæve ham. Tæve ham. Ja. Altså næsten stadigvæk, hvis de står op mod hinanden. Jared mm. Feather er god, men han har slet ikke den der wow-faktor. Han, han, er stadigvæk for strøm, altså for lang. Se, <laughs> for, lang. Ja, det er han. Men det, så, det er sådan, så det, er det der med, at man sådan ved, men, og, jeg følte også stadigvæk, at jeg var større end ham, da han startede på det. Så var jeg sådan, Det mig. tror jeg det også, på mig. Hvad er sådan, dude, der er masser derude, der er det, som mm. klarer sig bedre. Du ved, hvorfor, hvorfor allerede nu make the move? Ja. Uh, men det er en helt anden snak. Det er, det er en, en, helt anden, anden snak. snak. Men, det, men det er i hvert fald, det var, du tænker i forhold til det der med, at junior skulle... Ja, lige præcis. At det der med, der, der er lige en timecap cap. Vis mm. lige, du vil det. Ja. Yeah. Uh, det kan du... Ja. Det må vi se, om kommer til at ske. Ja. Ja, ja, præcis. Men det, ja, det er spændende for branchen, og jeg synes, jeg synes jo, at... Um, at det er godt, at der er flere muligheder. Dansk bodybuilding vokser. Mm. Dansk bodybuilding vokser. Og så længe det er atleten, der kommer først, og det er fokus er, at atleterne skal have en god oplevelse. Testet og ikke testet. Mm. Det synes jeg er rigtig godt, hvis det er den, hvis det er den det er handlen, er ja. ja det, det, er, det, virker til, at det er den indgangsvinkel, der er. Og jeg ved jo ikke, hvordan de har tænkt sig at gøre det. Nu kunne jeg lige se WNBF, som er World Natural Bodybuilding Federation. Jeg er en del af INBA, International mm. Body Bodybuilding mm. Federation. WNBF har lige lavet en øhm, konkurrenceklausul. No. Hvis du stiller til WNBF og til et INBA bagefter, så får du 10 års ban. 10? 10 år, som om, at du har gruttet. Jeg føler, de er sådan nogle gamle røvhuller. Nej, det er det ikke sygt? De gør de, det What? gør de, fordi de prøver at have ene ret på atleterne. Yeah. Hvor jeg er sådan, okay, nu handler det ikke længere om at fremme naturlig bodybuilding. Nu handler det Nej. om at fremme jeres egen forbund. 100% business. Det er bare, hvor jeg er sådan, du låser jo folk totalt. Tænk hvis, når jeg, tænk, hvis jeg nu sagde til folk, der har stået i DFN nu, alle medlemmerne, hvis de stillede dit andet forbund. Allerede nu kunne jeg bane 5-6 personer for life, hvis ja, jeg ville. Det jeg, hvis, ny... hvis, lad os sige, nu nu kommer det, det nye DBFF, og der synes jeg da bare, at folk skal da også prøve det af og se, hvordan det er. Hvis jeg så banede alle, der valgte at gøre det, det er jo fuldstændig sindssygt. Det, det er de, jo sådan, de baner dem jo, fordi de ikke gider have de smutter, så de kan blive ved med at betale kontingent. Ja, ja, præcis. Det er jo da, that's why. Og de baner dem jo ikke på bagkant. De siger til dem, hey, jeg kan se, du er ved at stille op. Du skal bare vide, hvis du gør det, mm. så får du et ban. Så de prøver så at holde på dem, så det er sådan noget bundefangeri, fund ikke? Jeg synes, det er så fucking småligt. Det der. Det, nu siger jeg det nu, og, så, så, og man kan sagtens holde mig op på det, for det kommer aldrig til at ske. Det er bare lidt issue. Jeg kommer aldrig nogensinde til og give folk en ban, fordi de vælger at stille op i et andet forbund. De skal være hos mig, hos, hos DFNA, fordi de synes, det er en fed konkurrence, de kan lide. Ja, som, hvor de kan lide vores øh, principper, de kan lide, hvordan showet er kørt, de kan lide den rejse og den mulighed, den sæson, vi kan give dem efter mm. den fællesskabsfølelse. Og hvis man hellere vil være et andet sted, så skal man da være et andet sted. Man skal da ikke, for guds skyld, skal jeg da ikke prøve at holde på folk, fordi... Jeg, jeg vil sige, det, men det er jo så også lidt, når det begynder at handle om økonomi. Jeg er nødt til at sige det, fordi, fordi, for mig set, jeg er faktisk ligeglad. Jeg håber, at der er mange, der vil støtte op omkring DFNA. Jeg håber, at jeg kan fremme naturlig bodybuilding så meget som muligt. Jeg har masser mm. af deltagere, masser af publikum. Men hvis en atlet har prøvet DFNA, prøver noget andet, de heller ved det, Men så er det jo fordi, det er har ikke godt nok. Jeg skulle lige til at sige... Så er det jo min fejl. Jeg, kan da ikke, jeg skal da ikke bundefange dem, så er det fordi, jeg skal steppe mit game op og præcis, lave et bedre show. De skal se lidt mere af de der ja. WBF. Det er jo sådan, ja. Nu kan jeg tage for eksempel Anne-Sophie. Anne-Sophie har lige vundet pro card i WNBF og har i INBA. Jeg ved jo godt, hvad jeg godt kunne tænke mig, hun gjorde. Jeg kunne godt tænke mig, hun fortsætter i, i INBA, men det er jo fordi, at, at vi, jeg har været med til hendes come-up, og været med til at se hende vinde Open Day's Championship, og jeg kunne godt tænke mig at se hende komme til Natural Olympia osv. Men hvad hun vælger at gøre, det er 100% op til hende selv. Mm. Hvor de tænker, nej nej, vi holder på dem. Mm. Jeg ved jo, hvad der kommer til at ske nu. De kommer til... Og sige til hende, hvis hun kommer til at stille i NBA, så kommer de til at skrive til hende. Hey, du får 10 års bane. Mm -hmm. Legit? Det er vildt. Legit? Hvor jeg sådan. Oh. Spørgsmålet er, om de skyder sig selv i foden. Og så bare folk, de, øh, det kan være at folk er sådan, fuck no, så holder vi os bare til IMBF. De, de stillede jo. De lavede et post. Hold det bare ram Top skrig. WMBF lavede postet. De sagde, at hvis man stiller op i andre organisationer end WMBF. Det er tilsvarende til at stille op i ikke-testede shows, fordi vi er de eneste, der tester ordentligt. Så er det bare du ender noget bullshit. Mm. WMBF siger, at de tester ordentligt, fordi de har 10 minutters polygraftest. Ja. Så tester de alle atleter med en 10 minutters polygraftest, og så siger de, på papiret kan de have lov til at sige, at de tester alle. Ja. Okay, en polygraftest. Det, der er svært ved en polygraftest, det er igen og igen og igen og igen skulle holde hovedet koldt og ikke få udslag på, mm. hvad hedder det, puls og hjerterytme osv., og det er, jo ikke, det er jo det, der er det svære ved en polygraftest, det er, at du konstant bliver testet, du skal holde hovedet koldt længe, så en test skal være lang. Mm. Det er derfor, jeg tester jo tre gange så langt, til fire, seks gange så langt, nogle gange tager det en time, de tests, som jeg bruger. Yeah. Så når jeg får ham, polygrafmanden, der fra Norge, til at komme, så siger han jo, at jeg kan kun nå, hvis jeg har 13 timer, så kan jeg nå et sted mellem 13 til 26 mand. Mm. For det tager mere en halv til en hel time per mand. Yeah. Så, så det er jo sådan, det, er det, der er svært ved en polygraftest. Ja, yeah. ja. Yeah. Så, så, det, så, det er sådan, så de siger, at de tester alle. Ja, ja, det gør I da. Men lad mig se, at jeg tester alle med urin og blod. Det gør de ikke, fordi det er dyrt. Ja, præcis. <laughs> det gør jeg så heller ikke, fordi det har jeg ikke råd til. Men jeg tester så mange, jeg kan med ja, urin man kan jo og også være lidt selektiv. Man har nogle ting, man kan kigge lidt efter, og hvad der ser spøjst ud hmm. og whatever og sådan noget. Ikke? Så man gør det jo så godt, man kan. Jeg er en del af INBA. Jeg er det eneste forbund i INBA, som laver på Nå? No. Ja, jeg er den eneste, der gør det. Jeg troede, det var standard i hele organisationen, at nope. man skulle have noget. Ikke en, jo, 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 de skal have urin. Ja, nå, men jeg troede, polygrafen var en standard også. Det er noget, jeg har valgt. Jeg har valgt at tage den med fra WMBF, for jeg kan ja. godt lide det. Jeg kan godt lide, at der er den med. Det er også et ekstra moment, af sådan hvor folk er sådan, okay, nu skal jeg virkelig lige finde ud af, om jeg har tænkt mig at prøve og tage chancen. Så jeg bliver ved med at have polygraftest til mine ja. shows. Fedt. Og urinprøver, og out-of-competition-testing, og blodprøver, der det mm. gjorde jeg sidste år. Så når WNBF kommer og siger, at vi ikke tester nok, så er jeg sådan, måske et andet forbund, men jeg kan garantere dig for til DFN af, ja, ja, UDC, de kører bare alle, at så fucking tester vi. De kører bare alle over en kamp, men det er jo igen, de er lidt smålige, så de får lige dem til at lyde federe. Ja. Træder på andre for at hæve sig selv, det er sådan en klassiker, ikke? Ja, det bliver det er en spændende markedsføringsmodel. Ah, ja, det bliver spændende at se. Hold ja. kæft mand, det var en lang bodybuilding-snak, føler jeg. Jeg skal, <laughs> jeg skal så meget på toilet lige nu. Jeg tror, vi skal, vi skal lige have en snak, så skal vi, du skal på toilettet, jeg skal det have en snak. Det gik fra min øh, 18-timers byture til en bodybuilding-snak. Bodybuilding ja, vi har et emne bagefter. Har vi, vi har et, det? et emne, vi har et jo, den kan I glæde uh... måske ikke til at handle om bodybuilding, nu ser vi. <laughs> Lad os ikke håbe det. Så. Jeg håber, det handler om bodybuilding, jeg synes, det er <laughs> Ja, men øh, skal vi ikke takke af herfra? Lad os af for nu. Vi ses. Det gør vi. Hej.